og velkommen til Roms Dagblad. I dag sidder vi her sammen med 3 senatsmedlemmer, som har tænkt sig at tale lidt omkring den store begivenhed, som skete i går. I går kom Cæsar ind i Rom med sin store hær. Og hans hær står nu udenfor og har omringet Rom. Og velkommen til jer. Tak. Tak skal du have. Vi er glade for at være her. Hvad er så til, at Cæsar er kommet ind i Rom? Altså, vi er da lidt utrygge, fordi at han ombringer Rom med sin herre. Ja, og så vil han jo være konsul. Så det man tager det som en trussel. Det kan ikke være så utrygge, altså vi må gerne finde. Der står en mand med sin herre omringer Rom. Hvorfor vil du være utrygge som borger? Det er ikke, altså, man vil ikke sådan normalt bare gå ind og slappe det i byen. Jamen, hvad er det helt præcis, han vil? Jamen, det han vil altså, han vil gerne være en konsul. Ja, det er det. Og det er sådan, altså, jeg ser ikke noget problem med det. Men han tror jo på republikken. Ja, nej, han siger jo, at han gerne vil forsvare republikken, og at den er blevet troet nu. Skal vi bare stole lidt på hans ord? Altså, han har en her rundt om Rom, og vil være konsul. Det er en trussel på det. Nej, men han har en her, som har vundet mange krige. Så hvorfor skulle vi så ikke tro på, at han godt kan klare, at han godt kan, altså, passe på det? Fordi han opfører sig mere som en diktator. En konge? Det er jo det. Det er det, altså. En konge? Ja. Han er en trussel. Jeg ser ham ikke som en... Så det, I synes, er, at han er en trussel. Men du mener ikke, at han er en trussel? Nej, det mener jeg faktisk. Altså, han er ikke den største trussel. Der findes mange flere. Jamen, sygdom. Jeg ser sygdom som en meget større trussel. Sygdom. Men altså, jeg synes, han er kommet for at beskytte republikken. Han har hjernevasket hele folket. Fortæl om, at han beskytter republikken. Hvem siger ikke, det er jer, der er hjernevasket? Hvorfor skulle vi? Hvad? Vi er republikken. Jamen, han vil gerne beskytte republikken. Han synes, at... Han vil ikke beskytte os, og vi er republikken. Altså, han vil bare være en konsul. Det er ikke... Bare at være en konsul? Næsten omringer Rom. Nej, han vil bare passe på den. Jamen, hvilke konsekvenser har hans indsatser for republikken? Ja, det... Hvad synes I? Hvilke konsekvenser? Altså, man er altså lidt bange for at udtale sig, ikke? Men det kan jo gå så vidt, at han vil være en konge eller et eller andet. Altså, det er virkelig... Altså, vi ved i hvert fald, at der kommer til at komme rigtig mange forandringer. Hvis Cæsar... Altså, de forandringer, vi taler om, er det både socialt og altså, politisk, ja. Altså, politisk. Fordi det påvirker jo det politiske liv og det sociale liv. Så det altså, jeg synes, man ved jo ikke, hvad han kommer. Nej, han er konsul, mens han tror også, man er ja, så jeg synes ikke, han vil komme. Jeg tror ikke, han vil komme til. Jeg tror ikke, han vil komme til. Jamen, som borger, tænker du da ikke sådan? Altså, som borger, så kan du bare leve dit liv videre, som det nu er. Nej, fordi vi ved ikke, hvad hans intentioner er. Hvad kan han gøre? Han vil gerne være konge. Så det problemet er her, at de ikke mener, at han er pålidelig. Nej, præcis. Hvorfor? Altså, man kan godt stole på ham. Så det er ikke det. Som du kan høre her, er det sådan lidt uregeligt. Hvorfor mener I ikke? Signalet er sådan lidt, der er nogen, der mener, at han er. Men hvorfor mener I ikke, at I kan stole på ham? Ja, spørg det. Altså, vi er lidt utrygge ved hans opførsel. Hvis han gerne vil være konsul, så kan han da komme uden en herre rundt om Rom, og uden at vise, hvor meget magt han egentlig har, uden at hjernevaske folk. Hvem er der konsuler lige nu? Hvad siger jeg? Hvem er der konsuler? Konsulerne, det bør virkelig være sådan som ham, der har magt, altså sådan, der har noget. Altså vi kan ikke bare få den ene bondemand ned fra, der har sådan en vind eller noget, altså så skal han være konsul. Der er mange. Altså han er meget god konsul. Mange velhavende, som ved altså en masse, og som kan gøre en... Jeg synes, han er meget jeg synes virkelig, at han er meget god. Altså han vil være konsul. Det vil han. Hvad med resten af senatsmedlemmerne? Hvad mener de? Der er spillet. Men de fleste er faktisk ud. Altså min gruppe, de har det meget. Din gruppe? Så I det Jeg vil ikke engang kalde jer. Altså det jeg taler med, mine venner, mine konsul med. Du er ikke konsul, du er senatet. Undskyld, det er det, jeg mener. Gamle kollegaer. Ja,
konsul. Men okay, det var jeres konsul. Den kommer vi også tilbage til lige om lidt. Men hvordan tror I, at folket vil reagere, hvis Cæsar han bliver konsul? Altså nu har han jo, hvad er det, vi kalder det, hjernevaskefolk? Nej, det har han ikke. Han vil jo være med at afbryde. Okay, undskyld. Så jeg tror, det vil, altså befolkningen vil nok være lidt glade ved det. Er det ikke rigtigt? Nej. Nå, hvad? Jo, altså befolkningen vil være glade, for at der kommer ind og bliver konsul. Præcis, men vi vil ikke være glade. Men hvorfor tror I, at I vil være glade, men hvorfor er I ikke? Altså skal vi altså vi skal, når folket er glade, så er vi glade. Sådan bør det være. Det her, det kan jeg så ikke tage. Hvorfor tog de ham med? Skal ikke stå og drikke? Hvorfor tog de ham med? Romsk. Okay, men hvad har I så tænkt at gøre nu? Altså nu prøver vi at tage det stille og roligt, ikke? Ja. Altså nu har han jo en stor her, der er omkring om, ikke? Der er ikke så meget, vi kan gøre. Jeg tænker nu, hvis vi nu giver ham alt meget. Hvorfor skulle vi gøre det? Altså, fordi han har jo den gode herre, han har alt, hvad Der er risiko at give al magten, så kan han udnytte den. Jo, det er rigtigt. Han kan blive en riks. Vi skal ikke beskytte konsul. Vi skal beskytte republikken. Ja. Republikken skal vi Og beskytte. han er trussel mod det. Nej, han er ikke. Han er narter. Han er ikke trussel mod. Hvorfor mener I, at Det er der andre, der er. I elevator. Okay, Hvorfor mener I, at han er en trussel? En trussel mod republikken? Jeg har jo gentaget det. Altså, De tror, at han vil komme og blive en riks. Og det Ja, og det mener jeg ikke. Men det mener jeg ikke, han vil komme til at blive. han har en opførsel med en republik, hvis en mand bare kan komme ind med en kæmpe stor hær og sige, jeg vil være konsul. Men han og vi bare overrækker magten til ham. Om han er god eller ej, så magten. Han vil beskytte republikken. Det er det, han vil. Nok så kan han styre en her, ja, men kan han styre hele det? Vi skal da prøve. Hvad mener du, skal vi bare tage chancen? Det kan vi ikke. Nej, Det kan vi en chance, der er altså risiko for. Jeg går snart på pension, hvis I det. Du hører bare, der er nogen, der savner dig. Okay, Nu tager vi det stille og roligt statsmedlemmer. Ja. Så hvad sagde I? Hvad er jeres herfra? Tager I så bare stille og roligt? Altså nu vil vi se, hvad Og hvad laver Cæsar lige nu? Jamen lige nu prøver han at få sig til Nu vil han jo gerne være konsul. Altså, han har fået en mand til at stå og tale til folket for ham. Han har fået en mand til at stå og tale til folket. Altså nu prøver gerne med nu må man indrømme noget. Han Det er virkelig tydeligt, at han prøver sådan at få folkets opbakning for at få den magt til at blive væk. Og det kan jeg se i fremtiden med den her. En af de ting, som senatet kan, det er, at vi ser hele tiden fremad. Ja. Folket, som ham, tænker på at tage chancer. Ja. Vi kan ikke tage chancer. Men det der, det går ikke. Det er så rum, vi taler om. Det er ikke en anden... Og hvad er din mening om det? Ja, altså jeg er glad for ham. Jeg håber, jeg kan se fremtiden. Der er mindre tal som ham. Ja, okay. Men det var det, tror jeg. Ja. Tak fordi I kom. Ja, så det er Glad for at være her. Og næste gang tager vi Cut!